Hej alle sammen og velkommen til Gemeinderate Reloaded, mit spritnye map. Mappet er ikke så nyt, men det er helt nyt for mig at spille på. Jeg vil ikke gå så meget igennem og lave en eller anden map-tour, fordi det kan godt gå hen og tage noget tid. Men vi har lidt maskiner stående hist og pist. Vi kan lige prøve at løbe herom. Se, der har vi en fendt og en fendt og en hav og en fodervogn, og vi har oven i købet noget hø stående dernede og noget halm til vores køer. Vores køer, dem har vi 13 af. Det var den, vi tog med fra The West Coast. Her har vi en fendt mere. Og en gammel Ferguson Majetasker. En såmaskine. Og en grøn skov. Flot. Og hvad står der der? Der kan man nok se, hvor meget vi har i storage. Det må være en eller anden storage tank, det her. Og der skal man lige holde inden, og så bliver man lige løftet op. Det var fint. Det er guldkorn. Det er det. Der er en her, der har høstet guldkorn, ellers er det kaffebønner. Nej, det er det nok ikke. Det er nok alt muligt andet. Men det er egentlig også ligegyldigt med, hvad det er. Vi har to marker, og det kan vi se. Vi har mark nummer 6 og nummer 11, som vi kan så afgrøder i. Så har vi mark nummer 17 og nummer 14, som er græsmarker. Så der er lidt at gå i gang med. Og det skal vi faktisk nu, fordi jeg har brugt nogle penge. Vi har 2.173.111 euro tilbage. Og til at starte med havde vi 2.514.811. Og de maskiner, jeg har købt, de står over ved forhandleren. Der står på hjælp med en hund. Hvad hedder den? King? Hej King. Kan man have en hund? Det kan man ikke. Heller ikke løften. Nå, det er min vagthund, tror jeg. Og den kan jo lige passe en holde øje med, at der ikke kommer nogen at stjæle vores vasketøj, når vi er over ved forhandleren. Jeg skal bare se, om jeg kan finde det over. Det er den vej her. Og den løber jeg lige over i en fart. Så er jeg faktisk ved at være over ved forhandleren, hvor vores nye maskiner lige står. Og det, jeg har købt, det er, jeg har prøvet at købe en JCB Fast Track. Og 7170. Det er en 170 hestes. Jeg har købt den med White Tires. Fordi hernede, hvor vi bor, der er det lærejord. Det er faktisk noget godt lærejord. Men derfor er der ingen, der siger, at, at vi nemt kan køre i det. Og så har jeg købt sådan en her. Det er en Liebherr. Det går nok en ordentlig skov til den lille maskine her. Sådan. Og den startede med at køre hjem med. Fordi vi skal køre med møg. Det er rigtig, rigtig sjældent, vi kører møg i farming simulator. Og det er det jo til dels fordi, at der ikke er noget møg. Og det har jeg egentlig sørget for, der er på det her map. Det var ikke helt nemt, men det lykkedes for mig. Nu skal jeg se, om det lykkedes at finde indgangen til vores gård. Den var lige her. Og så skal jeg have fundet vores kostal. Jeg er jo ikke så god til at finde rundt, fordi jeg er lige startet, og jeg har faktisk ikke set mere af mappet, end I har. Men jeg har en idé. Nu slår den ikke mit blinklys fra, det er mærkeligt. Det er heromme bagved et sted. Vi skal. Jeg tror det er herinde. Det er det også. Det er lige nøjagtigt lige her. Ud og åbne den her port. Den åbner vi nok. Hvad side åbner vi den i? Nå, det gjorde vi. Den åbner den vej. Så er det nok en god idé at løbe lidt væk. Så. Den kan åbne helt om. Det var da lækkert. Så er den der ikke i vejen for os. Og den her møding her, den er kæmpestor, som I kan se.
rigtig, rigtig stor. Og den skal vi se, om vi kan få taget noget af. Åh, vi skal også selv move ud. Hvad har vi så herinde? Den kan vi lige lukke. Nej, det behøver vi faktisk ikke. Der kommer ingen kør. Nå, vi er nødt til lige at... Nu slukker vi lige den her. Og så løber vi over og henter vores JCB. Over ved forhandleren. Så skal vi bare hjem med den. Og se om vi kan få modet ud. Det var egentlig mærkeligt, at den har lagt noget ud i mødingen, stakken, selv. Og så skal jeg så oven i købet også selv lægge noget ud. Det har jeg egentlig ikke regnet med. Men det skal jeg åbenbart. Og det må vi jo så lige gøre. Og med hensyn til lyden, så har jeg prøvet at gøre en hel masse. Og det jeg egentlig tror, der er galt, det er, at lyden... Nu kører ikke min hund. Akustikken, lydakustikken, her hvor jeg sidder og optager, er simpelthen så ringe, at det er nok blevet svært at få en rigtig god lyd ud af det. Jeg synes egentlig også, det lagger lidt hernede på gården. Men det er måske bare mig, der synes det. Så kan vi jo lige passe en hold her. Jeg tror, det er et fint sted. Sluk. Flot. Sådan. Det er ikke... Der kunne vi ikke komme igennem. Har jeg nu spærret mig selv inde? Det er ikke alle vores traktorer, der har IC. Dem, der er i spil, de fem, der står herovre bagved, de har ikke IC. Nå, der ikke... Hvad hun er den kommet herud? Der er simpelthen låg derhenne. Nå, det er simpelthen ligegyldigt. Nu skal vi ind og se, om vi kan få dem møg herinde skovlet op. På en eller anden måde. Der ligger godt nok meget derinde. Tænk, kan man ikke komme herind? Ikke. Og koen, den kunne godt. Den kunne faktisk komme helt ind igennem mig. Det var da faktisk rigtig flot. Der kommer flere køer. Det var da også træls. Det kan være, at du kan prøve at lukke den låg derhen. Jeg tror jeg heller lige om nu. Ej, de kommer da bare væltende ud fra en kant af. Den hun har åbent den. Og det var da godt nok, man lige kunne trække den til herfra. Så skal jeg lige hoppe over. Sådan der. Så tror jeg, vi er ved at være klar til at læse. Det var da en skovfuld. Jeg tror, der er ret mange skovfuld herinde, faktisk. Det kan godt være, at jeg skulle have taget vores lille fender kørt herind med i stedet for. Jeg tror måske, at den smider det ud selv. Mødingen ud på mødingsstedet, hvis man ikke fjerner det. Nej, det her, det kan da godt gå hen. Det bliver langhårdt af at køre rundt herinde. Den kan jo nærmest ikke være her. Så. Sådan. Den måde, jeg fik mødring på, det var, at jeg gik simpelthen ind og lagde 2.000 køer ind i spillet. Man kan også gøre det med 1.000, det er fuldstændig ligegyldigt. Og så da jeg har gjort det, så gik jeg ind og gav dem noget foder. Det er så et program, man kan hente det her Save Game Editor. Så da jeg har gjort det, så lader jeg dem selvfølgelig herind. Og så fik de egentlig bare lov at spise, hvad der var. Og det giver så en møde. Og den er sikkert alt for stor.
Men det er ikke så tit, vi kører møg ud. Så det synes jeg lige, vi skulle. I det her let's play. Så. Ja, det kommer til at tage lidt tid det her, men det er der ikke rigtig noget at være ved. Jeg kan selvfølgelig lige... den lavede ordentligt købe lige julespind. Jeg kan selvfølgelig lige timelapse noget af det. Det tror jeg faktisk lige, jeg gør. Så fik vi den slukket. Så skal vi ud og have... Nu skal vi få den mark nummer 6. Det er lidt irriterende, at den lagger sådan her. Det håber jeg altså ikke, den gør hjemme her. Det må da være rigtig træls faktisk at sætte og kigge på. Nå, mark nummer 6. Kunne det ikke godt være, at vi skulle prøve at vende om her, og så køre den her vej? Den vej her. For at se, om vi kommer der ned af. Det gør vi nok ikke, nej. Jo, der tror jeg. Tror, der er en lille vej her. Så må vi se, hvor langt den fører. Det ser lovende ud, faktisk. Der står der lige en affaldssæk. Så må det lige være den vej her. Yes. Så er vi her. Jeg tror lige, vi kører... Hvordan skal vi snart køre her? Ja, det nemmeste vil faktisk egentlig være at starte hernede, hvor vi lige kommer fra. Fordi det er egentlig der, hvor der er længst. Og så skal vi køre igennem det møg, der hver eneste gang. Det skal vi heller ikke. Det er ikke ret realistisk. Vi kører herover og starter. Vi må ikke, der er GPS på så den en fælder, vi har her. Det tror jeg, der er. Så vi tager den lige op herover i stedet for. Sådan. Så skal vi have den foldet ud. Og så prøver vi. Og se, hvor... bredden spreder sådan en. Det tror jeg faktisk, det er cirka her omkring. Så skal vi se, om vi kan få vores GPS rettet ud, så den kører den vej der. Det gjorde den der. Den der skal vi have frem, og så skal vi lige have fjernet den der. Så. Og den bliver ikke tømt ret hurtigt. Det er fint. Det er super lækkert, at vi lige kan bruge vores nye møding til det. Til at gøde med, selvfølgelig. Og vores nye JCB'er. Var det ikke en JCB? Hvad hedder sådan en? 71. Det er... Jeg kan forestille mig, det er en 7'er model, og den har 170 hester. Den har GPS'en, den er indbygget i tag, kan jeg se. Det er den mørke, der sidder derovre. Så det tror vi på. Så får vi gødet den mark her næsten gratis. Fordi der lå alt det her møg, som jeg har lagt ind i spillet. Og det er kun fordi, vi kører kun gylle, og så gøder vi enten med gødningsbredder eller med en sprøjt. Og så tænkte jeg, nu skal vi køre møg. Og det skal vi gøre på mange af vores marker.
Og der bliver selvfølgelig også timelapset noget af det. Så vi ikke kun kører møg og kører møg og kører møg. Cirka ligesom vi gør i alle de andre episoder. Eller let's play. Som vi har sat og brugt en masse tid på sammen. Men det bliver heller ikke så jeg troede faktisk, det blev hurtigere tom sådan en gødning, sådan en møgspreder. Jeg sad faktisk lige så en video med en anden, der han spredte området, og jeg tænkte, den bliver da aldrig tom, den møgspreder. Men det gør, det virker det heller ikke som om vores, den gør. Men det gør den så nok alligevel, når det kommer til stykket. Og tiden oppe i højre hjørne ved jeg faktisk ikke, om jeg skal sætte til 15, eller om jeg skal sætte på 30. Så lagger det igen. Det var da mystisk. Nå. Det er nok ikke noget, jeg skal bekymre mig så meget om. Jeg kan godt se, hvis det her det kun tager to læs, så har vi alt for meget møg. Alt for meget. Og vi kan ikke køre møg ud på vores græsmarker. Det tror jeg ikke, det er helt normalt, man gør det. Det synes jeg aldrig, jeg har prøvet. Så det gør man nok ikke. Og så har jeg faktisk prøvet at installere et mod, der gør, at når man kører møg ud og så pløjer, så giver det faktisk gødning to gange. Og det var egentlig bare for at prøve, om det var noget, der kom til at virke. Det er ikke sikkert, at det gør det. Men så har vi prøvet det. Så blev det tom. Så er det hjem igen. Til et nyt læs. Ikke til et nyt læs, men hjem og hente et nyt læs. Så den er faktisk ret lækker, sådan en fast track. Og den ryster ind i kabinen, når man kører. Åh, var det ikke den vej her, vi kørte? Det tror jeg faktisk, det var. Og det her, det jeg kører igennem nu, det er faktisk sådan nogle åbne siloer. Jeg skulle egentlig have kørt om bagved i stedet for, kan jeg se på det hele. Så har jeg holdt lige nøjagtigt der, hvor jeg skulle, uden at skulle til at bakke. Så har jeg holdt heromme. Det må jeg hellere gøre næste gang. Og der. Sådan. Den slukker lige, for det tager lige lidt tid for mig at få læsset. Så kan vi have læs nummer 2. Så fik vi lige læsset vognen en gang til. Møgsprederen hedder det faktisk. Det vil lige have startet. Åh, der er et eller andet med noget ret her. Sådan der. Det ser bedre ud. Så. Hvis du bare lige gav at holde op med det laggen der en gang imellem, så tror jeg faktisk, at det kan blive rigtig godt. Men det er jeg ikke sikker på, at den kan holde op med. Det er heller ikke sikkert, at jeg lige skal køre 43 km i timen her. 24, det er faktisk hurtigt nok, men det virker meget langsomt.
Fedt med det. Jeg synes, der står halm fod over det hele. Det er super lækkert, hvis vi ikke skal ud og købe en hel masse til vores køer. Det der, det kan jeg rigtig godt lide med det der plastik, der de har sat på. Det er lækkert. Sådan generelt, så synes jeg faktisk, at det er et rigtig flot map. Det er rigtig godt udført. Den måde, det er lavet på. Detaljerne er helt fantastisk, synes jeg. Så er vi på vej igen. Med vores Joskin, eller Joskin. Møgspreder. Den har jeg faktisk brugt før, men jeg tror faktisk, det var inden jeg begyndte at lave video. Det var nok i Goldcrest Valley. Jeg brugte den. Og jeg kan godt se, hvis der ligger over 38 tons møg inde ved køerne, så er det da overhovedet ikke for tidligt, vi begynder at rydde op. Så. Men med de to marker, vi har, så tror jeg faktisk, at vi kan nå det, vi skal. Men det kunne godt være, at vi kunne købe en mark mere. Det kunne også være, at jeg skulle gå ind og lave tiden om, fordi jeg tror faktisk, at lige nu, der står tiden på 3 dage per sæson. Og det ved jeg ikke, om man kan lave om midt i en sæson, uden det sker. Jeg tror faktisk godt, man kan. Men det var da jeg skulle have fat i det her møg, så skulle jeg jo lige, jeg var nødt til at køre et år igennem, hvor jeg havde en masse køer og en masse foder til dem. Og der var jeg jo nødt til at, nu skal jeg lige koncentrere mig lidt om det her. Vi kører lige helt herned. Der var jeg nødt til at køre et år igennem, fordi at, hvis jeg synes, at nu er det nok med møg, så var vi måske midt i sommer, og så har jeg jo ikke fået sået noget som helst. Og det ville være rigtig træls, for så kunne vi jo ikke tjene nogen som helst penge til at starte med. Men det kan vi nu. For nu får vi den her møg til den mark her. Og det hedder det selvfølgelig ikke. Men lige får den givet noget møg. Og så får vi det pløjet ned. Det tror jeg faktisk, jeg prøver at sætte medarbejder til. Så må vi se, hvor godt de klarer det. Og så kan vi jo gå i gang med at gøde den næste mark. Og der er ikke kollisioner på hækkene, kan jeg se. Så skal vi hernede af. Skulle vi ikke tage den forrige herop i stedet for det hele? Det kræver nok, at jeg starter herovre. Et eller andet sted. For så er vi jo ligesom færdige oppe i den herinde. Hvis jeg nu kører ind og starter herinde ved hækken i stedet for. Ja, der er lidt køren rundt, indtil jeg lige bliver enig med mig selv om, hvordan jeg egentlig skal gøre det. Jeg kan se, at der er faktisk også en vej ind til marken heromme fra et eller andet sted. Sådan er. Men ikke den når ud. Jeg tror, den gør der. Så kan vi bare lige køre tilbage, så tror jeg faktisk, at vi har givet det hele hernede. Hvis jeg nu kan starte ude i midten, så er det ikke sikkert, at den kunne nå ind til kanten på den næste spredebredde. Så derfor valgte jeg lige at starte ude midt i det hele. Det når nemt sammen. Super godt. Jeg håber, at I tager rigtig godt imod det map her. Fordi det er faktisk rigtig godt lavet. Og det er den map, jeg har kun anbefalet at spille på. Da jeg spurgte, om der var nogle maps, man kunne ønske, så var det map her, det der kom frem alle flest gange i kommentarerne. Så derfor har jeg selvfølgelig valgt det. Og de andre maps var jeg også inde og kigge på, de var også super, super gode. Og det var også nogle, jeg rigtig godt kunne tænke mig at have spillet på, men det var det map her, der var mest ønsket. Så derfor valgte jeg selvfølgelig det. Men jeg kan se med det laggen der, det er faktisk lidt irriterende. Det må jeg jo se, om jeg kan gøre et eller andet ved. Jeg må gå ind og slå noget grafik fra, hvis det kan hjælpe på det. Selvom jeg synes jo ikke, jeg har en dårlig computer. Burde jo nok kunne trække det. Så er vi faktisk snart ved at være tomme igen. Det blev vi lige der. Så
Jeg vil hjem og have fat i en lille chat med, at der er ingen grund til at følge den helt med møgsprederen. Og det kunne vi faktisk godt gøre, for så kunne vi da køre ud og begynde at gøde et andet sted. Måske mark nummer 11. Hvor langt er der ned til den? Jeg er rimelig langt faktisk. Det er jo mærkeligt, at man starter med kun at have to marker faktisk. Det synes jeg ikke, jeg har prøvet. Hvis der ikke er en at overse, det synes jeg ikke lige, der er. Nå, det finder du ud af. Det er jo ikke så skidt et job at køre møg, faktisk. Og slet ikke nu, hvor jeg har fundet ud af, at jeg kan køre på den her lille sti. Det var smart. Så der. Sluk. Åben. Ud. Det er, når jeg kigger derover, er det lækker. Ja, det er det. Det skal den holde op med. Det pjat, det gider vi ikke. Så tager vi den her igen. Så tror jeg faktisk, det er nok til at gøre den mark færdig. Og der er ingen grund til at have møgsprederen stående med UV mange tons møg. Så vi skal lige prøve at se, om vi kan få den tømt om på marken. Og har vi der en 6 fod plov? Ja, det tror jeg faktisk. Det må vi prøve, om vi kan få pløjet, så vi snart kan få en sået. Det er et fint område hernede. Vi kan bare ikke lige se, hvad den der sorte sæk, den skal ligge derfor. Det er nok en eller anden prank. Hvis jeg går hen og tager fat i den, så springer der nok en eller anden bump med en masse maling i, og så er min mand helt grøn i hovedet. Det kan jeg lige forestille mig. Så. Jeg har nok fået det meste her, men jeg skal lige ned og have fat i det forræg hernede. Det her har jeg i hvert fald ikke fået. Og så tror jeg også, at jeg lige skal ud til kanten her. Det ser ud som om det har fået det hele, men det kunne vi lige gøre. Så har vi heller ikke ret meget. Så kan vi lige tage det hjørne hernede. Det opdagede jeg faktisk, at det har heller ikke fået. Men jeg kan godt se på det her map, så kunne det godt være, at medarbejderne de er en lille smule udfordret på formen af markerne. Og så lige det hjørne her. Så blev den også tom. Så kan vi pakke den sammen. Sådan der. Så lister vi hjem med det. Jeg skal lige se, om man kan bruge de baller derude til noget. Det tror jeg nok, man kan, men det kunne da være helt sjovt, hvis vi kunne. Jeg kan selvfølgelig lige tænde lommelygten. Nej, det var slet ikke med vilje. Nej, det er bare til pynt, ellers så kan man sælge baller her. Så skal vi hjem og have fundet et godt sted at sætte den her møgspreder. Den kunne vi jo passende lige sidde. Nej, den kunne vi passende lige sætte om bagved. Se, her har vi faktisk noget biogasanlæg. Jeg glæder mig til at skal til at bruge, når vi får isoleret. De her åbne siloer, dem får vi faktisk ikke brug for. Så jeg tror egentlig, jeg sætter den herinde. Så. Slukker vi lige for motoren på den der og hopper ud. Så kan vi lukke. Så skal vi er simpelthen nødt til at få motet det sidste ud herinde. Hvis vi kan, uden at køerne de blander sig alt for meget. Det er jo tro, man har 13 køer, og så skal de sapsuse med randen lige herinde, hvor jeg skal køre.
vil altså se, om jeg kan få det sidste herinde med. Ja, det meste, det kan jeg faktisk. Sådan der. Men det overrasker mig lidt, at jeg selv skal må ud, når den faktisk har lavet sådan en stor dynge herude. Dynge? Åh, det er der tyskerne, de har ordet for gødning. Det er jo dynger. Noget i den stil. Det er jo tysk map, faktisk. Sig mig, kan jeg ikke... Det kan jeg ikke. Hvad delen gør man så? Kan jeg køre herop og laste af, så det kan jeg ikke. Det var mystisk. Synes jeg faktisk. Når jeg kan laste af der. Ja, når jeg slet ikke kan tage det her så. Åh, det må jeg da kunne. Det kan jeg også godt. Nå, der er åbenbart fyldt derinde. Ja, så kan jeg godt se, så er det nødt til at skal have solgt noget møg. Eller kørt det ud. Jeg har aldrig prøvet at sælge møg. Det er der ikke rigtig nogen penge i. Man plejer heller ikke at have så meget af det, at man kan sælge af det faktisk. Sådan der. Mystisk. Vi smider det der. Ej, kom nu. Nå, det må vi da hellere se, om vi kan få fat i en eller anden titvogn, og så få læsset den en dag. Med møg. Nu må vi også snart være færdige. Så meget kan der ikke være herinde. Men det var ikke lige min plan, der skulle ligge to læs inde i stallen. Jeg troede faktisk ikke, at der ville ligge noget inde i stallen. Når vi nu havde en møgstræk herude. Det blev noget rod, det her. Det gør det. Det er da ikke noget, og køerne lige render lige igennem min maskine. Så væk. Ah, hvad kan der være? To skovlfulde mere. Ja, måske lidt mere. Og så tror jeg faktisk, at jeg kan have det sidste nu. Hvis fru K, der hun lige gider, tak skal du have. Så skal jeg lige se, om jeg kan få det her samlet op over ved mælkmaskinen, uden at få den smadret. Den koster jo nem million sådan en. Ikke over jo kroner. Tror jeg, jeg ved faktisk ikke, sådan en mælkrobot den koster, men den er ikke billig. Så kom så væk. Tim, kan jeg ikke samle det her op? Oh. Nej, det kan jeg dem ikke da. Nej. Det ser ikke sådan ud. Det er jo ligegyldigt så. Og det her ude, det ligner jo, jeg ved ikke hvad. Så. Kan vi lige køre herud og sætte den, den ikke står inde ved køren. Den skal vi bruge herover en anden dag. Sådan der. Nå, skal vi herover til hængselside så? Nej. Nå, smart. Sådan. Det var faktisk første episode. Early Spring, 17:28 er klokken.
Vi fik kørt med vores nye fast track JCB'er. Og den er jeg faktisk allerede rigtig glad for. Jeg glæder mig til, at vi skal ud og køre med vores Fendt-traktor. Det kan godt være, at jeg bytter dem ud med nogen, der har IC. Det har de ikke, de her in-game. Og hvis jeg ikke kan finde nogen uden IC, så kører vi bare uden at åbne og lukke døren i de maskiner, det nu kræver. Så kan vi ikke lave det mere realistisk end spil, det tillader. Og med det vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.